Stakladen i Ringsted kan nu hver onsdag tilbyde, at kunderne kan få en frisk grøntsagskasse. Man kan bestille kassen for 100 kroner og afhente den hver onsdag morgen fra kl. 10. Joy, I er begyndt på en ny tiltag med grøntsagskasser. Det er korrekt. Hvad går det ud på? Vi har lavet en aftale med leverandør ude i Ugerløs, der hedder Kissengården. Og med de leverer en grøntsagskasse her ned til stakladen med inspiration fra årstidernes grøntsager ude fra deres marker. Og inspiration til den daglige aftensmad eller madlavning i de ringsede køkkenerne. Og hvad gør man så, hvis man er interesseret i at få sådan en kasse? Så kommer man her ned til stakladen og bestiller en kasse op til dagen før. Den bliver leveret hver onsdag, og den koster 150 kr. Og der får man så lige det, man ser her i blandt andet. Det kan jo så være noget nyt næste uge. Det er forskelligt. Det er simpelthen, hvad der er i sæson, og hvad der ligesom bliver gravet op ude for deres marker. Det bliver gerne leveret i en pose her, fordi den er rigtig rar at have i cykelkurven, hvis man har cykel med herned. Så den er sådan lidt handy. Den vejer 6,6 kilo. Og generelt så får man ret meget for pengene. Men det vil... Joy, så er I også begyndt at bygge om inde i grøntsagsafdelingen. Hvorfor er I nu det? Vi er simpelthen ved at bygge en helt ny grøntsagsafdeling, der bliver kølet ned, sådan så at grøntsagerne de vil fremstå friske hele dagen lang. Og den forventes klar her på lørdag, hvor vi åbner op med en masse udbud, blandt andet også fra Kisselgården, men også en masse andre økologiske, friske frugt og grønt fra Europa Frugt og Økologi, der leverer herned til os. Så har I flyttet delikatesseafdelingen over i den modsatte side til grønten? Ja. Vi er simpelthen ved at åbne en helt ny livsstilsbutik og gøre stakladen mere alsidig og mere spændende at komme ind i simpelthen. Vi har opdaget, at der har været noget efterspørgsel på livsstilsprodukter også. Så det er et projekt, vi er rigtig interesseret i, og er rigtig spændende, og den åbner også på lørdag. Så på lørdag, der sker en masse i stakladen? Der sker rigtig mange ting. Hvad tid åbner vi? Vi åbner kl. 10 på lørdag.